Endnu en gang, velkommen til Naturnørd. Prøv lige at se, hvilket fantastisk smukt sted jeg er. Stedet her, det hedder noget med en fugl. Nu skal jeg prøve at give jer en ledetråd. Det er Kukkermansøen i Alslev. Det vidste I jo godt. Jeg har faktisk lige haft en tur her i dag med 0. B fra Alslev Skole. Håber I kigger med. I sagde, så alle mine videoer. Jeg synes, det var en fantastisk tur. Så tak for turen til Signe, Sofus, Marius, Frederikke og alle andre, I var med på turen. Og et par rigtig gode lærere. Det var en fantastisk tur, hvor vi var ude og undersøge alle de her dyr, som vi har i vandet her. Plus så var der også noget med mus og krybdyr og sådan nogle ting. Det var et tæt pakket program. Men der var et dyr, vi fangede flere af, som var sindssygt smukke. Og som jeg sagde til jer, 0. B for Alslev Skole. Jeg tror lige, at jeg tager ud og laver en naturnørd video med de her dyr. Så her er jeg. Og det dyr, vi skal kigge på, det er en af de danske drager. Det er et vanvittigt smukt dyr, som er nede under vandet. Og nogle gange oven over vandet. Det ligner et fireben, men er det så ikke alligevel? Det er den lille vandsalamander, så følg med. Det er nemlig den lille vandsalamander, det skal handle om denne her gang i Naturnørd. Jeg kan ikke huske, om jeg engang tidligere har lavet en lille smule med den lille vandsalamander. Men hvis jeg har, så er det i hvert fald længe siden, og den trænger til at få noget mere opmærksomhed. Lille vandsalamander er jo som sagt ikke et fireben, selvom det ligner. Det er jo en af vores padder, så den er jo familie med vores frøer og vores tusser. Og fælles for alle vores padder, det er jo de fredet. Og vigtigt er, når man er ude ved sådan en sø som her og fanger nogle af de her lille vandsalamander, så skal man huske at putte dem tilbage i samme vandhul igen, fordi de er fredet, de er truet. Men det grej, jeg skal bruge i dag, jeg har sat sådan et sænkenet mødt her, som jeg brugte tidligere på dagen sammen med 0. B. Det fungerede perfekt. Vi fangede, tror jeg, 10 lille vandsalamander. Så nu der er pres på, nu skal jeg gerne kunne vise jer også dem. Og lige nu der er det jo parringstid, så hænderne er jo sindssygt smukke. Så har jeg lige et lille akvarie med, som jeg tænker, eller plastikakvarie, som jeg tænker, vi lige kan putte dem i. Og så vil jeg også prøve med GoPro, om vi kan komme ned under vandet og se dem. Så nu skal der bare vand i spanden, nette ud i søen, og så vil vi se, om vi kan fange nogle af de her små drager, den lille vandsalamander. Så er der kommet vand i, og nu smider jeg sænkenet ud i vandet. Og så er der bare lige at vente 5 minutter, og så prøver vi at hive den op. Og så vil vi se, om vi er heldige at kunne finde nogle af de her lille vandsalamander. Men jeg er meget fortrøstningsfuld, så det skal nok gå. Så venter vi bare lige 5 minutter. Mens vi lige venter på, at vi fanger en lille vandsalamander, så har jeg lige fanget en masse andre små dyr her. Og vi prøver lige at dykke under overfladen. Kan I se? Der er alle mulige forskellige hernede. Så, nu er der gået omkring 5 minutter, jeg kan ikke vente længere, så lad os se, om vi har fanget nogen. Yes! Der er en! Nej! Her var den første! Men vi skal lige se den lidt bedre end det her. Ned med dig. Fedt! Men inden vi kigger nærmere på den, så vil jeg godt ligesom, at jeg lige kan fange lidt flere. Fordi der er nemlig stor forskel på handen og hunden. Nu er det gået 5 minutter igen. Lad os prøve at kigge. Nej, ingenting. Nå, lad os prøve at kigge. Jeg har lige haft den siddende i et nyt sted nu her i 5 minutter. Jeg kan simpelthen ikke vente længere.
Så jeg prøver lige at løfte op og kigge, om vi har været heldige. Nej! Det var grove, det gik så let tidligere i dag. Så nu prøver jeg så lige at gå lidt længere hen langs søbredden, for at se om jeg kan fange nogen derhenne. Sådan, så var der en. Yes! Så var der en. Yes, mand. En super fin hund. Lad os lige kigge nærmere på den. Se, mens vi lige sidder og venter på, at vi fanger en af de her flotte hanner, som i yngletiden her har den her flotte drageryg og dragehale, så kan vi lige dykke under vand her i akvariet og kigge på de to hunder, vi allerede har fanget. Det er sådan med lille vandsalamander, at her om foråret og om sommeren, altså i yngletiden, der lever de under vandet, men har altså lunger, så de kommer op til overfladen for at trække vejret. Og når det så bliver sen efterår, så går de på land for at finde et godt sted, hvor de kan overvintre. De ligger nemlig til dvale hen over vinteren. Og så næste forår til marts april, så kommer de frem igen. Og så går de ned og finder deres gode vandhul, hvor de så igen formerer sig. Og de små vandsalamander, de kan rigtig godt lide varmt vand. Så de foretrækker sig de her søer, små søer, som er meget solbeskinnede. Og gerne uden fisk, fordi fiskene spiser masser. Nu har jeg ventet længe nok. Lad os se, om vi har fanget den anden. Der var i hvert fald en. Er det en han? Lad os se. Det var en han. Yes! Så fik vi endelig en han. Nu skal I bare se, hvor smuk den her lille drage er. Se, her har vi hanen. Jeg prøver lige at filme først her gennem akvariet. Og prøv lige at mærke til hans takkede ryg og hans store hale. Virkelig en han i yngledragt. Super fed. Man kan godt forstå, at det hedder den danske drage. Mega sejt dyr, mand, hvis I spørger mig. Og her har vi en af hunderne. I ser, hun har slet ikke sådan en udviklet hale og takker på ryggen. Og hun er stadigvæk smuk. Op og fundet luft. Og så ned igen. Lad os lige prøve at se hanen heroppe. Oppe i solen her. Ej, hvor er den bare fin. Det er bare så sejt et dyr. Skal jeg lige prøve at tage fat i den. Skal I prøve at se den. Ah. Undskyld, ven. Prøv at se den under maven. Virkelig smuk. Nej, hvor er den bare fed. Og så med den her store hale. Blup, ned i vandet igen. Lige nu her, der er det jo parringstid for lille vandsalamander. Og han er jo flot med den her store dragehale, fordi han skal imponere damerne. Og måden han imponerer dem på, udover at se flot ud, det er, at han danser for dem. Han går hen foran dem, så står han så med halen sådan. Se mig. Se mig. Er ikke flot? Og hunden står sådan lidt. Njæh. Jeg er ikke helt imponeret. Så danser han lige lidt mere med halen. Prøv at se mig. Prøv at se mig. Og hvis han så fornemmer, at det virker, at hunden er imponeret, så bakker han væk fra hende, mens han sprøjter sæd ud i vandet. Og hvis hunden så ligesom er modtagelig og synes, okay, han er god nok, så kravler hun frem mod ham, og så samler hun alle de her små sædklumper op, og på den måde, så befrugter hun æggene. Og så tager hun hver eneste æg og pakker nænsomt ind i et blad. Og så kun 14 dage, det vil sige 2 uger efter, så kommer der unger, og de har faktisk gæller. Og på et tidspunkt, efter en vis periode, så er de så udviklet. Og så kravler de op på land, og så bliver de til rigtig små lille vandsalamander. Og så får de lunger, og lever altså resten af tiden både nede i vandet og oven på land. Men trækker altså vejret ovenover. Det er ret imponerende. Men lad os lige kigge til dem igen. Nå, det er tid til at få de små vandsalamander ud i det rette miljø igen. Tak for besøget, du. Og nummer 2. Og så er den flotte hen.
Det var alt for nu. Jeg håber, I blev en lille smule klogere på den lille vandsalamander. Vi har jo faktisk tre salamanderarter herhjemme. Lille, stor og bjergsalamander. Og bjergsalamanderen er meget sjælden. Den er vist kun nogle få steder. Men den store er også sådan temmelig almindelig. Så den må jeg se at få lavet en video om inden længe. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses snart igen. Kan I have det?